Velkommen til. Mit navn er Erik Borg, og jeg er jeres vært i dag, hvor vi har besøg af Nanna Fick til en snak om, hvordan hun som daytrader ser på markedet lige nu, og om, hvordan hun i det hele taget handler. Det bliver super spændende, men først vil jeg ganske kort lige fortælle om Investor.dk, som afholder det her arrangement. Vi er en online-klub for private investorer, der laver e-bøger, nyheder og baggrundsartikler om investering, samtidig med, at vi afholder et webinar cirka en gang om ugen, hvor en ekspert eller professionel investor udtaler sig om markedet, så I, dem og jer, der er medlemmer, kan blive inspireret til at tage hånd om jeres egne midler. Og inspiration er forhåbentlig også, hvad vi får i dag, hvor vi altså har Nanna Fick på programmet. Nanna Fick har brugt mange tusind timer i selskab med kursgraferne, og sideløbende konstruerer hun konstrueret hundredvis af regneark og statistikker og beregninger, som alt sammen gør til hende til en bedre daytrader, for det er nemlig det job, hun sidder med til dagligt. Men alt det kan hun selvfølgelig fortælle meget mere om, når vi går i gang lige om lidt, og jeg sætter skærmen over til hende. Hvis I har nogle spørgsmål til Nanna, så må I meget gerne skrive dem i det lille felt, som jeg skrev, I kunne høre mig i, så læser jeg dem, og det er kun mig, der kan se dem, og jeg, som skriver dem. Og så læser jeg dem og stiller dem videre til Nanna, hvis de lige passer ind i sammenhæng. Der er en, der skriver, der er lidt dårlig lydkvalitet. Det kan også være jeres forbindelse. Så hvis der er meget dårlig lydkvalitet, så prøv at logge ud og ind igen, og ellers sørg for, at der ikke er nogen teenager eller andet, der sidder og streamer Netflix i baggrunden. Så går det alt sammen meget bedre. Men med disse ord, så vil jeg høre, Nanna, er du her, og har du tændt på din mikrofon? Jeg er, og jeg har tændt på min mikrofon nu. Perfekt. Så stiller jeg skærmen over til dig, og så kan det også være, at du kan tænde dit webcam, og der har vi dig alle tider, Nanna. Jeg vil i mellemtiden lige slukke for mig selv, så vi kan koncentrere os om, hvad du har at sige, så take it away. Ja, og jeg skal lige sikre mig, at det er en disclaimer, I kan se, I kan se lige nu. Vi kan se en disclaimer, ja. Fantastisk. Det er godt. Jamen, og det jeg skal starte med at sige, det er, at jeg giver jo ikke konkrete handelsanvisninger i dag. Jeg fortæller, hvad jeg selv gør, og fortæller, hvornår jeg går ind i markedet, og hvornår jeg går ud af markedet. Og så skal jeg også sige, at tidligere resultater ikke er indikative for fremtidige resultater. Så har vi det på plads i hvert fald. Og sådan. Yes. Jamen, jeg er daytrader. Så underviser jeg, og så har jeg skrevet en bog om teknisk analyse, og hvis I har nogle spørgsmål til mig efterfølgende, så kan I bruge den mail, der står her, og I kan også gå ind på min hjemmeside og se, om der er noget derinde, I kan bruge til noget. Og det, jeg vil snakke om i dag, det er, at jeg arbejder med teknisk analyse, og lige meget om vi arbejder med teknisk analyse eller fundamental analyse, eller hvad vi skal, så er der sådan nogle helt fundamentale spørgsmål, som er det, vi sidder med, og som er det, der gør det her både at investere og at trade osv. rigtig, rigtig svært. Fordi at selvom markederne, de, altså enten går de op, eller også går de ned, og det er det, de gør. Der er ikke så meget andet der, men det er vanvittigt komplekst alligevel, fordi når vi skal tage en handel, så gør vi i virkeligheden det samme som at stille os op på en 10 meter vippe og springe ud fra den her 10 meter vippe uden at vide, hvad der er nedenunder. Og bare tro på, at det der er nedenunder, det er vand. Det er lidt det samme, man sidder med, og det er også derfor, der er mange, der kan godt blive ramt af frygt og ret voldsomme følelser, når de både skal investere og når de skal trade. Det, der er sådan meget kendetegnende, det er, at jo kortere en tidsramme man kommer ned på at handle, jo flere følelser kommer der i det. Jo mere stresset bliver vi, og det er fordi, vi kommer, jo mindre tidsramme vi er på, jo flere beslutninger skal vi tage, og jo kortere er der mellem, vi skal tage de her beslutninger. Så er der meget stor forskel på, hvordan folk reagerer på det osv. Men det er ligesom det samme, vi er udsat for alle sammen i større eller mindre grad. Og de teknikker, jeg bruger, dem bruger jeg på alle tidsrammer. Jeg bruger dem på 5-minutters grafer, på timegrafer, på dagsgrafer osv. Nu kigger vi i dag på nogle dagsgrafer, for jeg har taget nogle ting med, som jeg bruger på dagsgrafer, og fordi at jeg tænker, at så er der noget af det, I kan bruge derude, alle jer, der sidder og også handler på højere tidsrammer end de meget korte. Så skal jeg også lige sige, at det, jeg ikke har bedt mig om at lave det helt fra scratch i dag,
Og nu havde jeg sådan set tænkt mig at gå lidt ned i nogle lidt detaljerede ting, så jeg har lige prøvet at lave det helt fra begyndelsen alligevel. I må stille spørgsmål, hvis I ikke helt forstår, hvad det er, jeg snakker om, og så vil jeg prøve at uddybe det, og jeg prøver at få alle med. Det er altid en udfordring at sørge for, at de helt nye og dem, der kan noget i forvejen, at de forstår noget. Men det er fundamentet for min måde at tænke på, jeg kommer til at gennemgå i dag, og det håber jeg, at I alle sammen kan bruge et eller andet af. Men når nu vi sidder der, så er det de her spørgsmål, vi står med. Skal vi op, eller skal vi ned? Skal jeg gå ind? Skal jeg holde? Skal jeg gå ud? Og det er, en ting er at komme ind i markedet. Det er svært at komme ind i markedet, men når vi først er inde i markedet, så er det faktisk endnu sværere at komme ud af markedet og finde ud af, hvor vi skal ud af markedet. Det kommer jeg også med et eksempel på lige om lidt, fordi jeg er inde i markedet, og nu skal jeg så beslutte, okay, hvordan kommer jeg ud af den her handel, jeg er i. Hvor langt kan jeg forvente, at grafen bevæger sig? Det er lige præcis det, jeg sidder og overvejer lige nu. Og hvor kan jeg forvente, at den bevæger sig hen? Og så, hvordan finder jeg ud af det? Og der er mange, mange, mange forskellige måder at finde ud af det her på. Og jeg har jo så dygtiggjort mig rigtig meget i forhold til teknisk analyse, som er en disciplin, hvor vi kigger på grafen. Jeg bruger mine øjne rigtig, rigtig meget. Og så bruger jeg også en viden, jeg efterhånden har bygget op omkring, når grafen bevæger sig på en bestemt måde, hvad siger det så om investorernes adfærd? Fordi det, jeg visuelt prøver at fange, det er jo signaler om, hvad andre investorer tænker, og det er de investorer, der får det her marked til at bevæge sig. Men teknisk analyse er en visuel disciplin. Så når nu vi arbejder med teknisk analyse, så forholder vi os visuelt til prisens udvikling, og vi forholder os til alt, hvad der er i denne her pris. Så når nu jeg sidder med et candlestick og med en graf og så videre, så alle de bevægelser, der er, de haler, der er, de kroppe, der er, de stigende toppe og bunden, eller faldende toppe og bunden, der er, alt det prøver jeg ligesom at samle sammen og lave en essens af og sige, jamen det er det her, der ligger i det. Det kan være verdensøkonomien. Lige nu er det meget aktuelt at forholde sig til verdensøkonomien. Hvordan går det med verdensøkonomien? Nu handler jeg meget af de amerikanske indeks, men jeg handler også nogle europæiske indeks, handler også noget DAX en gang imellem, og der er det jo meget relevant for mig at forholde mig til, jamen, hvordan ser økonomien ud? Forventer jeg, at økonomien bliver bedre, eller forventer jeg, at økonomien bliver dårligere? Hvis jeg forventer, at økonomien på samfundsplan bliver bedre, jamen, så forventer jeg også nogle stigende markeder. Hvis jeg forventer, at økonomien på samfundsplan bliver dårligere, så forventer jeg også nogle faldende markeder. Så på den måde prøver jeg ligesom at sammenholde alle tingene. Men mit afsæt, det er at betragte kortet og lave en visuel analyse af det, jeg kan se. Det, jeg så kan se på grafen, det skal jeg så have konverteret til faktiske handelsidéer. Lige som udgangspunkt, der vil jeg vise det her, fordi det jeg bruger, det er, nu er det her IG's platform, som jeg handler på. Konceptet er det samme på alle de platforme, vi bruger. Det kan være, at knapperne sidder lidt forskellige steder. Men dels, nu kommer vi til at kigge på et glidende gennemsnit i dag, og det vil jeg finde herinde under indikatorer. Og så bruger jeg tegneredskaber, som ligger herinde under de her tegneredskaber, og så bruger jeg en graf. Og det er sådan set det, jeg bruger i mit arbejde på daglig basis. Først og fremmest, så går jeg ind og kigger på, hvad det er for en retning, markedet har. Er det et marked, der går op, eller er det et marked, der går ned? Der er alt for mange penge at tabe, hvis man prøver at få en idé om, hvad det er, markedet skal. Hvis markedet går op, jamen så er markedet på vej op, og hvis markedet går ned, så skal markedet højst sandsynligt videre ned. Så kommer der selvfølgelig nogle flere inddelinger til det her, nogle flere lag i analysen. Men som udgangspunkt, der er den her kontekst, hvad er det markedet gør, og hvad er det for en energi, der er i markedet. Det er den, vi er nødt til at følge. Den bedste måde at tjene penge på, det er ved at lægge sig i slipstrømmen på det, markedet gør lige nu. Den bedste måde at tabe alle sine penge på, det er at have en eller anden idé om, hvad markedet gør, og så stadigt holde fast i det, og blive ved med at holde fast i det. Fordi at enten får man et kæmpe tab og får udraderet sin konto, eller også bliver man bare ved med at få en masse små tab.
Så det, I skal øve jer rigtig, rigtig, rigtig meget i, det er at sørge for at være objektiv. Og når vi så har set, hvad det er for en kontekst, altså hvad det er for en retning, markedet har på denne her graf, der har vi et marked, der går opad. Og så er det næste lag i denne her analyse, det er, at jeg har to forskellige grafer, eller to forskellige typer markeder og handler. Det her, det går opad, de går opad de næste fire slides, jeg har her. Så det behøver vi ikke at beskæftige os så meget med, fordi det er købsgrafer. Men det næste, det er markedet i en trend, eller er markedet i en sidelæns bevægelse? Og det er sådan set de her fire former for marked altid er i. Og det, jeg gør, det er at gå ind og kigge på og observere, hvad for en af de her fire typer marked er vi i. De første to, jeg havde her, det er det, jeg kalder et trendende marked, eller et marked, der ligesom er brudt ud. Det er et marked med enormt meget momentum, enten op eller ned. Og når der er enormt meget momentum, jamen, så gælder det om at komme ombord i det her marked, og det gælder om at være med på det her. Det er ikke sikkert, at vi får en tilbagetrækning her. Så her, der skal man ind, og så skal man være lidt aggressiv og komme ind i det her marked. Det næste marked, det er, selvom det her det går op, så er det stadigvæk et marked, jeg kalder for et marked, der bevæger sig i en sidelæns bevægelse. Det er det her marked, og det er det her marked. Og når vi har et marked, der bevæger sig i en sidelæns bevægelse, så er der ikke super meget momentum i det her marked. Det vil sige, nu gælder det for mig om at få så god en pris som overhovedet muligt. Denne her graf, konteksten, den er stadigvæk op, så jeg skal stadigvæk være køber i det her marked. Men jeg er ikke interesseret i at købe op på toppen af alle de her toppe. Jeg er interesseret i at komme ind og købe på bunden af alle de her tilbagetrækninger. Det er et spørgsmål om for mig, det er ligesom at reducere min risiko og øge mit profitpotentiale. Og som vi kan se her, så har vi ligesom nogle trappetrin, der går op, der ikke er super lange. Så hvis nu jeg kommer ind og køber helt heroppe, jamen, så er der ikke særlig meget potentiale tilbage, før markedet begynder at vende rundt og gå den anden vej igen. Så derfor, så i det her marked, der gælder det i langt højere grad om at være lidt tålmodig, og så sørge for at komme ind, når markedet trækker sig tilbage. Det er det samme i det her marked, det er en sidelæns bevægelse, hvor vi har et bundniveau og et topniveau, der er sådan nogenlunde vandret. Og i det her marked, der ved vi ikke, om det fortsætter op eller om det fortsætter ned. Så her gælder det igen om for mig at minimere min risiko og sørge for at få så meget profit som overhovedet muligt. Og netop når vi er i et sidelæns marked som det her, så på et eller andet tidspunkt, så bryder vi enten ud og går i nedadgående retning, eller går i opadgående retning. Og det skal jeg så være klar på, der kan jeg jo højst sandsynligt være i den forkerte retning. Så det gælder om virkelig, virkelig at være opmærksom på den risiko, man kører her, og være meget, meget stringent med at sørge for at holde sine stop loss. Det de her fire bevægelser fortæller os, det fortæller os, hvad er det for et balancepunkt, der er mellem køber og sælger i det her marked. For mig er alt, hvad jeg gør, det er et spørgsmål om at forstå, hvad er det for en psykologi og handelspsykologi, der ligger bag bevægelserne her. Det marked, der er her, det er det, jeg kalder et breakout-marked. Det er en stærk trend. Der er utrolig meget momentum op. Det vil sige, at balancepunktet mellem køber og sælger, det er ekstremt domineret af køberne i denne her situation, og der er ikke rigtig nogen sælgere i det her marked. Det gør, at jeg rigtig godt tør købe. En anden ting, der så er ret vigtig for mig, det er at komme ind i begyndelsen af en bevægelse. Jeg gider ikke at komme ind herop. Det er fuldstændig samme princip. Det er risiko, og det er profitpotentiale. Og hvis jeg kommer ind i et marked helt heroppe, så er potentialet videre op bare er ikke stort nok i forhold til, hvor stor min risiko er. Vi ved ikke, hvor længe det her marked kan fortsætte. Altså, et marked kan fortsætte i utrolig lang tid. Vi ved det ikke, før markedet vender rundt, og vi pludselig kan se, at det begynder at lave noget andet. Det eneste, vi ved, når vi ender at handle, det er, hvor stor er vores risiko. Og hvis jeg kommer ind herop, så er min risiko hele den bevægelse her. Og min vurdering vil være, at det simpelthen er for stor en risiko i forhold til, hvad jeg kan tjene på det her. Men hvis vi lige går tilbage til balancen mellem køber og sælger,
så er det her et marked med købere i, og der er ikke rigtig nogen sælgere i det her marked. Så derfor så gælder det bare om at komme ombord her. Så har vi det næste marked, det begynder at flade lidt mere ud, som vi kan se på de mørke candlesticks, der er her, så begynder der at komme flere sælgere ind. Til dem, der måske er ret nye her, så de hvide candlesticks, vi har op, det er et marked, hvor køberne får presset prisen op. Og de mørke candlesticks, der er, det er et marked, hvor sælgerne får presset prisen ned. Så det vi kan se, det er, at prisen bliver presset ned i langt højere grad her, end den gør her. Det ændrer dog ikke på, at det her marked stadigvæk er et marked med et stærkt momentum i opadgående retning. Så det er et marked, hvor vi godt vil købe. Vi har en forventning om, at markedet fortsætter op, fordi det tager noget tid for balancen at ændre sig. Hvis vi har en balance med overvægt af købere og ikke rigtig nogen sælger, så vil det tage noget tid for det her balancepunkt at ændre sig, til vi får en eller anden jævnbyrdig situation. Det næste marked, vi har her, der er balancepunktet jo langt mere ændret. Så det jeg ved, når jeg kigger på et marked, hvor at sælgerne formår nu at trække prisen længere og længere ned, det er, at det her marked, det kan tippe rundt når som helst. Og det betyder jo, at sandsynligheden for, at vi fortsætter videre op i det her marked, den er bare blevet meget, meget lavere, end da vi var i det der marked, eller var i det der marked. Det er jeg opmærksom på. Og der jeg sætter min indsats i forhold til det, og jeg fokuserer på min risiko i forhold til det. Det er altid min risiko, jeg fokuserer på. Og så er jeg utrolig opmærksom på at se, hvornår kommer der så et signal til, at det her marked rent faktisk så vender rundt og begynder at gå ned. Så har vi den sidelæns bevægelse her. Og det her, der er ligevægt mellem købere og sælgere. Og det vil sige, at skiftet til, hvornår sælgerne får overtaget, eller køberne får overtaget det her, jamen det kan komme sådan der. Og så gælder det bare om at være klar ved tasterne, når det sker. Jeg vil lige høre, om der er nogle spørgsmål lige nu. Hallo, Anna. Hvad siger du? Hallo? Ja. Hallo, kan du høre nu? Okay. Ja, jeg kan høre dig. Okay. Ved du, jeg laver lige en lydtest, fordi jeg tror måske, der er noget med mikrofonen. Nu tæller jeg lige til 5. Er du klar? 1, 2, 3, 4, 5. Hvor mange tal hører de derude? Hallo, kan du høre mig? Jeg kan høre dig. Jeg har hørt 5 tal. Nå, okay. Nå, det er lidt mærkeligt. Men anyway, der er et spørgsmål, og det er som altid, hvilken timeframe bruger du, når du handler? Det spørgsmål kommer næsten hver gang, vi har dig på, Nana. Kan du sige noget om det? Ja, det er fantastisk. Så jeg har altid forberedt svaret på det spørgsmål. Så passer tingene jo bare sammen. Jamen, jeg handler på mange forskellige tidsrammer. Jeg handler på timegraf, jeg handler på 15 minutters graf nogle gange, jeg handler på 4 timers graf, jeg handler på dagsgraf. Og lige meget, hvad for en graf jeg handler på, er det fuldstændig samme fremgangsmåde, jeg har. Der er ingen forskel. Overhovedet. Så har jeg faktisk også, handler også på en ugegraf nogle gange. Aktier, der kigger jeg altid på en ugegraf og en månedsgraf osv. Og det er fuldstændig det samme, jeg gør evig og altid. Men det er vel et spørgsmål, hvor længe du så holder handlen, går ud fra. Hvis du handler på en månedsgraf, så er du vel parat til at holde handlen meget længere, end hvis du handler på en 1-minutsgraf, og det er rigtigt forstået. Det er fuldstændig rigtigt, fordi hvis det her er en 5-minutsgraf, så har vi 5, 10, 25, 35, 45, 45, 50, 55, så er der en time her, ikke? Den bevægelse i nedadgående retning her, den varer en time. Så hvis nu jeg er kommet ind i denne her handel og solgt op i toppen, og jeg ved, at jeg går ud i bunden af den her range, så er jeg inde i denne her handel i en time. Hvis det her det er en ugegraf, så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 uger, jeg er inde i denne her handel. Så det er forskellen. Okay. Ja. Og der var ikke andre spørgsmål? Ikke udebart, men det kan jo komme. Det kan komme. Okay. Yes. Og Erling spørger faktisk, hvordan kommer du tidligt ind i en trend? Det er jo også et rigtig godt spørgsmål, når man handler. Ja, rigtig godt spørgsmål. Hvordan kommer jeg tidligt ind i en...
Det, jeg prøver at vise det på en, på en graf senere. Okay. Ja, denne her, med denne her kan vi sådan set godt bruge til at illustrere det, fordi den graf, der er her, det er jo, altså nu kommer vi fra det her med, enten er vi en sidelæns bevægelse, eller også er vi en trend, og de to ting handler jeg på to forskellige måder. Og hvis vi så kigger på denne her graf, så har vi jo en trend op her, vi har en sidelæns bevægelse herop, vi har en trend ned her, vi har en trend op her, og så har vi en sidelæns, altså sådan en bred channel ned her, som er sådan lidt sidelæns bevægelse til at starte med, og så snæver den lidt ind. Så har vi en trend op der, sidelæns bevægelse her, og så kommer vi over i noget her, hvor vi må sige, det er et eller andet grænseland mellem en sidelæns bevægelse, altså en bred channel ned og en trend. Nogle gange så er tingene jo bare ikke skoleeksempler, altså det er faktisk sådan, det oftest er, det er vildt fedt, når der kommer de der helt spot on skoleeksempler, men det er der jo faktisk ikke super tit. Så det jeg gør på en graf som denne her, det er helt overordnet, så siger jeg, hvad er retningen på denne her, hvis jeg kigger på den. Retningen for mig på denne her, den er sidelæns. Og vi starter og slutter stort set samme sted. Når det er sidelæns, så fortæller det mig, at det her marked, det kan gå i opadgående retning, og det kan gå i nedadgående retning. Det her er et marked, hvor vi skal være meget omstillingsparate. Så prøver jeg jo at holde øje med at se, godt nok her, der er vi i nedadgående bevægelse. Det er ret tydeligt, at vi er i den her trend i nedadgående bevægelse. Så prøver jeg ligesom at se, hvornår brydes denne her bevægelse. Det gør den hernede. Vi begynder at gå op hernede fra. Og så går vi op, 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 op. Og så kommer vi her op til. Så jeg bruger meget trendlinjer. Jeg vil tegne en streg her på undersiden og så sige, godt nok, hvornår er den på? Der. Hvornår er denne her bevægelse slut? Og så vil jeg være fokuseret på, godt nok vi er gået ind i en anden bevægelse nu. Og så går vi ind i en sidelæns bevægelse, og når vi er i en sidelæns bevægelse, så ved jeg, at jeg skal sørge for hele tiden at skifte retning for at kunne tjene penge på det her. Men overordnet set, så er hele denne her graf en graf, hvor jeg ved, at jeg hele tiden skal stille mellem at være køber og være sælger for at kunne tjene penge i det her marked. Og det er jo i forhold til det her spørgsmål, vi havde heroppe i starten, skal vi op, skal vi ned? Hvor langt kan jeg forvente, at det her marked går? Hvor skal jeg sætte mit target? Hvis jeg allerede på forhånd kan kigge på grafen og sige, jamen det her det er en graf, hvor vi hele tiden skifter retning, så skal jeg jo ikke sidde og forvente, at vi vokser ind i træerne på denne her aktie eller indeks eller hvad søren det nu er. Her, der skal jeg forvente, at jeg skal skifte retning hele tiden, så bliver det også nemmere for mig at holde øje med, okay, hvornår er der så nogle tegn på, at vi skal i den anden retning. Og der vil jeg bruge trendlinjer, eller jeg vil lægge en streg her på undersiden og sige, jamen det er en sidelæns bevægelse, vi har en bund, der er sådan rimelig meget i det her område, jamen så ved jeg, at der vender jeg rundt, når vi når ned til det her område. Så har vi denne her aktie, det tror jeg da, det er jeg ret sikker på, det er. Og helt overordnet, så starter jeg med at se på, hvad er kontekst, hvad er retningen på denne her. Og der kigger jeg over fra venstre, hvor vi starter og siger, der er vi i denne her pris, og der hvor vi slutter, der er vi i den pris herover. Vi har altså et produkt her, der går opad. Så det her produkt, der vil jeg sørge for at prøve at være køber, fordi indtil videre har det ikke vist mig andet, end at vi skal op. Og der har vi så igen her, der har vi et trendende marked. Så det er et marked, hvor der er momentum, og jeg forventer, at vi kan gå videre op. Så får vi et fald, og vi har noget sidelæns bevægelse her, vi har noget ekstrem volatilitet her. Og så ligger markedet og cirkler rundt. Og jeg kigger jo ikke på en enkelt af de her sådan sparer og siger, at denne her den går i nedadgående retning, så skal vi nok ned.
Og selvom jeg er i en eller anden retning, så fokuserer jeg ikke på, hvad laver en enkelt af de her barer. Og hvis nu jeg er køber, så kommer der en rød bar. Det bekymrer jeg mig ikke om. Det fokuserer jeg ikke særlig meget på. Jeg fokuserer på, hvordan ser alle de her barer ud i fællesskab. Vi har et bundniveau, der ligger hernede. Og der vil jeg simpelthen tegne en streg, og vi har en streg. Og så vil jeg gå ind og sige, godt nok, vi når faktisk nedenunder i denne her, i det her produkt, der vi kommer herover. Men hvor meget energi er der nedenunder? Hvor meget momentum i nedadgående retning er der nedenunder? Er det her noget, der skal bekymre mig? Skal jeg være sælger i det her? Eller hvad? Og i forhold til alt det momentum, der er over i det her område, der er konstateringen her, at der er i hvert fald ikke flere sælgere til at presse denne her pris ned lige nu. Det er sådan noget, jeg vil sidde og holde øje med og kigge efter. Og så begynder vi så at gå op igen og kommer ind i et trendende marked. Det her nede, det er jo et sidelæns bevægelse. Vi kommer ind i et trendende marked, og vi trender op, og vi trender op og bliver ved. Og så kører vi godt nok i en sidelæns bevægelse. Men overordnet set er vi opad, konteksten er opad i det her produkt. Så selvom vi har en sidelæns bevægelse her, så vil jeg kigge efter, hvad jeg køber, på grund af, at bevægelsen overordnet set er opad. Og så går vi ind i en trend, og er i en trend, og det her, der gælder det jo om, altså det jeg kan se, hvordan ser jeg, når en ny bevægelse starter? Jamen det jeg kan se, det er, at i denne her, der har vi jo et topområde heroppe, der går hele vejen hen. Og på et eller andet tidspunkt i det her, der bryder vi op over der, og så er der bare smæk på opad. Men det fortæller mig jo, at det her, det er et marked, der er brudt ud i opadgående retning, og så gælder det altså bare om at være rimelig hurtig på aftrækkeren og komme med. Det er der meget, meget, meget vigtigt. Vi har en begavet lytter her, som hedder Jens, som siger, at det ligner også en cup and handle, og det er jo fuldstændig rigtigt. Er det noget, du handler på? At det ligner hvad for noget? Cup and handle, altså den her formation, en cup-formation med et håndtag herude i højre side. Der er nogen, der bruger den. Der er også et lille et her, det er rigtigt. Det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Altså, jeg vil jo nok sidde og kigge på den runding, der foregår hernede, og der ligger også en dobbeltbund lige hernede, og de ting, det vil jeg fokusere på. Jeg er ikke, jeg bruger jo rigtig meget mønstre, dobbelttop, dobbeltbund, og skulder, hovedskulder, og wedges, og så videre, og så videre, det gør jeg. Men cup and handle, den, det er ikke en del af mit repertoire. Jeg kigger helt klart mere på momentum hernede. Okay, så er også nogle spørgsmål, en del spørgsmål, der handler om glidende gennemsnit. Har du nogle værdier, du særlig godt kan lide, når du indstiller din glidende gennemsnit, eller er det ikke noget, du ikke bruger så meget? Jamen ved I hvad, jeg har faktisk nogle ting med, og nu skal I se her. Du nævnte Excel, og jeg har lavet det her. Jeg har forberedt mig hjemmefra det her Excel-ark til jer, som vi kigger på lige om lidt med noget glidende gennemsnit. Så det kommer jeg til lige om et øjeblik. Så herover, der vil jeg, fordi vi bryder heroppe, se, nu er vi i opadgående retning, og så er det om at komme med på denne her. Denne her, det er jo helt overordnet, så er bevægelsen i nedadgående retning, når vi kigger på denne her. Ja, det må være dag ud fra prisen. Og så er det her en graf, som, og nu skal vi se, det her, det er en 5-minutters graf, hvor jeg tror, at det vi havde før, det var en ugegraf, vil jeg tro. Månedsgraf måske endda. Så er det her en 5-minutters graf, og det her, det er jo et marked, som er meget mere sidelæns bevægende. Vi har en sidelæns bevægelse her, så går vi op, så har vi en stor sidelæns bevægelse herop, så bryder vi ned igennem den, og så kører vi en sidelæns bevægelse i hele det område, der er her. Så her, der er jeg opmærksom på, at vi har et marked, der hele tiden skifter rundt. Man kan sige, hvis nu jeg havde kigget på konteksten herfra, og dertil, så ville jeg sige, at det her det er et marked, der er i opadgående retning. Og hvornår kan jeg så se, at det begynder at ændre sig? Jamen det kan jeg se, fordi vi så bryder ned. Den sidelæns bevægelse, vi har her, der bryder vi nedenunder og begynder at handle nedenunder den. Så enten så kører vi bare sidelæns hele dagen i det her, eller også så skal vi rent faktisk ned, videre ned denne her dag. Men
Det er et marked, der hele tiden skifter rundt. Det er et marked, hvor jeg skal være rigtig opmærksom på topniveauerne, og jeg skal være rigtig opmærksom på bundniveauerne. Så det her, det er altså rigtig, rigtig meget et spørgsmål om at kigge på kontekst, og så gå ind og kigge på, hvad er det for en information, grafen giver os? Hvad er det for et marked, vi sidder i? Og så gå ind og følge det. Det at være en god daytrader, men også at være en god investor, det er i virkeligheden lidt ligesom at være sådan en fisk i vandet og følge. Altså du skal være utrolig omstillingsparat og utrolig fleksibel i forhold til at følge, hvad er det markedet gør lige nu, hvad er det markedet fortæller mig. Godt nok så lægger jeg mig op af det, og så følger jeg det markedet gør. Det eneste sted, vi ikke skal være fleksible og omstillingsparate og alt muligt, alt for bløde, det er i forhold til vores disciplin. Det gælder om at være meget, meget, meget disciplineret i forhold til sin risiko og i forhold til at følge de regelsæt, man har lavet for, hvornår skal vi ind i markedet og hvornår skal vi ud af markedet. Så der skal vi altså være utrolig, utrolig hårde i filten. Den sidste her, det er en graf, som konteksten den er op. Det her, det gælder bare om at finde et eller andet sted at være køber i det her. Det er også en relativt kort tidsramme, vi er i her. Det er også Dow Jones igen, kan jeg se. Og i modsætning til denne her graf, hvor vi kører wobby, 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 så er det her en graf, der rent faktisk kører op hele dagen. Så vi har en opadgående bred channel her, og så får vi en trend, så er vi i noget sidelæns bevægelse, og så kører vi i en trend op her igen. Så der gælder det altså om at sørge for at være med, og ikke lade sig hylde ud af de røde barer, der kommer. Så det vi skal prøve på, det er at zoome lidt ud og sige godt nok i det bredere perspektiv, hvad er det så, jeg kigger på her. Ikke hvad sker der lige fra kl. 11 til kl. 11.10, det er ikke særlig vigtigt. Det er rigtig, rigtig vigtigt at være fokuseret på overordnet set, hvor er det så det her marked godt vil hen. Når et marked har taget en retning, så tager det relativt lang tid for det at ændre retning. Og især hvis vi kigger på en dagsgraf, eller 4-timersgraf, eller ugegraf, eller et eller andet. Når vi har et marked, der kører i en eller anden retning, så tager det meget, meget, meget lang tid for, at vi ændrer. Så kommer der corona, og markedet det banker ned, men vi havde jo rent faktisk haft noget op til corona, havde vi haft et marked, der ikke rigtig ville bevæge sig nogen steder, og der var meget højt oppe, så sidder investorerne, og der skal ikke ret meget til. Så bliver de mega bange for, hvad der sker, og så siger det bang. Og sådan nogle ting kan der selvfølgelig komme. Men overordnet set, hvis vi i forhold til samfundsøkonomierne kigger på, hvordan markederne bevæger sig, så er det altså en virkelig tung sejler, der sejler afsted, og det tager tid for sådan en at skifte retning. Så det skal vi også være opmærksom på, så når vi har et marked, der, hvis det her var en timegraf eller en 4-timersgraf, bevæger sig i opadgående retning på den der måde, så kommer det altså til at tage noget tid, før vi vender skuden, når vi begynder at køre i en anden retning herfra. Og det kan jo være en ret god sikkerhed til os i forhold til spørgsmålet om, skal vi op eller skal vi ned? Det får vi rent faktisk rigtig mange gange et svar på. Skal vi se. Okay, så har jeg nogle grafer med, fordi jeg starter lige med denne her over. Det her, det er det, jeg sidder og handler lige nu. Og så spørger jeg jo så mig selv, jamen hvad er konteksten i det her marked? Konteksten, den er op. I venstre side, der er vi nede, og i højre side, der er vi oppe. Og så går jeg så ind og bruger de her trendlinjer til ligesom at ramme grafen ind og sige, jamen, hvor er det så, vi går til og fra, og er det et trendende marked, eller er det tidelæns bevægelse, eller hvad er det, vi har her? Og siden maj, og det her det er Dow Jones, og siden maj har Dow Jones kørt ind i det, jeg kalder for en bred channel. Det vil sige, vi har nogle store skuld op og ned, op og ned, op og ned. Og så bliver det sådan faktisk relativt let for mig at lægge en streg på toppen og lægge en streg på bunden og sige, jamen det er meget prædefineret, hvorhen vendeområderne højst sandsynligt kommer på den her. Nu bliver det pludselig meget nemt for mig at gå ind og begynde at lægge mine handler.
Når vi kommer op i toppen, så tænker jeg, at vi højst sandsynligt kommer til at vende rundt heroppe fra og gå ned. Og en eller anden dag, så har jeg ikke ret mere, og så har jeg en tabende handel. Og det er også ok, hvis jeg bare har været med på nogle af bevægelserne inden da, fordi så har jeg også haft mine vindende handler. Så heroppe i toppen, så tænker jeg, vi må skulle ned herfra, fordi nu er vi oppe i toppen af det her. Og ned i bunden, så tænker jeg, jamen vi må skulle op herfra, så der lukker jeg mine short positioner, og så vender jeg rundt og går ind i en købsposition i stedet for. Og spørgsmålet om, hvor langt skal vi op? Jamen det er også meget prædefineret, fordi at jeg vil have et tak, der ligger oppe i nærheden af det her. Nu er jeg ret opmærksom på ikke at være for grådig, når jeg handler. Skal jeg lige finde en kasse? Og så er der det. Nå, jeg tror altså, de har lavet om på tingene. Nej, det var ikke rigtigt. Nå. Vi tager en streg i stedet for. Nå, det var det. Sådan der. Der. Op i det område, der er heroppe. Jeg laver den lige lidt tydeligere, så alle kan se. Sådan der. Der har vi ligesom sådan en zone. Og det sidste, jeg er interesseret i, det er at have sat et target helt heroppe. Sagt, den skal helt derop. Og det, der så sker, det er, at grafen går dertil, og så vender den rundt derfra, og så går den ned. Det, altså, det vil bare være for nederen, når man sådan set har fået en ret god profit. Og særligt, når vi er inde i de her sidelæns bevægelser. Jeg ved godt, den går opad, men den har karakteren af en sidelæns bevægelse. Det, der ligger i det her marked, det er et marked, der er meget omskifteligt. Det er et marked, hvor balancepunktet mellem købere og sælgere, det er meget, meget tæt på at være i balance, og derfor kan det lynhurtigt vende rundt. Så for mig gælder det om at sørge for at tage noget profit. Noget af det vigtigste for tradere, for investorer, for alle, det er at sørge for at få taget noget profit. Hvis ikke vi får taget vores profit, så har vi ikke tjent nogen penge overhovedet. Så jeg ved, at hvis I vil snakke med en broker, så vil de højst sandsynligt også fortælle jer, at de dygtigste trader, det er dem, der sørger for at få taget noget profit. Så det vil jeg gøre og sige, at vi har ligesom en zone i det her område, så jeg vil begynde at tage mit profit på vejen op til det her. Og så vil jeg så, når vi kommer op i det område her, hvor den her røde kasse ligger, så vil jeg tænke, jamen vi skal muligvis nok ned igen. Så der vil jeg så også begynde at lukke min kort eller min lange position, og muligvis også begynde at gå kort. Det ved jeg. Jeg ved, at jeg vil begynde at gå kort. Det jeg godt kunne overveje her, det er om, hvor langt vi skal op, hvor god økonomien er, hvor stærk økonomien er. Nu kan vi se, at vi ligesom gik op her. Og det, jeg har jo ikke svaret, så jeg sidder jo lige så uvidende som alle andre. Men altså, vi kunne jo godt gå op til 37.000. Det kunne vi sådan set godt. Men ja, så har det været et vildt år i år, og sådan er det jo. Sådan er det jo. Men i og med, at vi er så højt oppe, så, og i og med, at der samfundsøkonomisk sker nogle ting og sager, altså man begynder at reducere i opkøb af optioner osv., så tænker jeg, at der muligvis begynder at ske noget. Hvis vi får en renteforhøjelse i USA, så er jeg helt sikker på, at der kommer til at ske noget. Så nogle ting er jeg opmærksom på, men min regel siger, selv oppe i toppen af det her, så jeg vil nok begynde at sælge lidt her, og med henblik på, at den kunne sådan set gå herop. Det jeg så har kigget på, det er, nu havde jeg solgt herop sidst, og den gik ned, og så lukkede jeg min korte position her og gik lang. En anden ting, som jeg kigger rigtig meget på, det er det her glidende, jeg prøver lige at ændre farven på det her glidende gennemsnit, fordi at den er ikke særlig tydelig. Der, 200, giver den lige en eller anden vild farve, så I alle sammen kan se den. Den får den der. Og så laver vi den lige
To punkter. Sådan. Det der, det er et 200 simple moving average. Og nu bliver der spurgt, om jeg bruger glidende gennemsnit, og om jeg har nogle gode værdier, jeg putter ind. Og svaret på det er nej, det gør jeg ikke. Men lige præcis det her med 200 simple moving average, det er sådan set meget interessant. Nu har jeg lige lavet. Nej. Jeg har lige forberedt noget til jer her. Nu forsvandt det hele. Nå, skidt med det. Yes. 200 simple moving average. Og så har vi en graf her. Skal jeg lige finde den. Den der. Så skal vi også lige have en ny farve der. Når nu når nu vi rammer det her 200 glidende gennemsnit, det her det er tilbage fra 2006, så har jeg observeret. Det ved jeg godt, jeg ikke er den eneste, der har, men det er bare en meget god ting at handle på, synes jeg. At når vi rammer det her 200 glidende gennemsnit, så bouncer markedet. Og det gør det jo i en vis udstrækning, fordi på et eller andet tidspunkt, så skal vi have et fald, og så har vi et fald, og vi kommer herover, og vi har ramt 200 glidende gennemsnit og bunker op, og rammer 200 glidende gennemsnit, bunker lidt op, og så bunker vi ned. Og det er jo sådan det går, når vi kommer ind i et bæremarked, eller når vi kommer ind i nogle store fald, så kommer vi til at handle under det her 200 glidende gennemsnit. Men så ryger vi så op over det igen. Og nu har jeg lavet denne her Excel-fil, og jeg går ind og forstørrer den lidt. Og det her siden juni 2006, så har vi ramt det glidende gennemsnit, 200 glidende gennemsnit, 34 gange. Og ud af de 34 gange, der er vi 6 gange, hvor det ikke er bounced op igen. Og de resterende 28 gange, der er markedet altså bounced op igen. Det vil sige, at der er en rigtig, rigtig, rigtig god hitrate på det her. Det jeg så har gået ind og har kigget på i dag, det er, okay, i point, hvor stor en stigning er der så? Og i procent i forhold til markedet, hvor stor en stigning er der så. Det, der er interessant for mig at prøve at finde ud af her, det er der en eller anden systematik, jeg kan gå ind og prøve at bruge det her. Og herude, der har jeg til sidst set på, hvor lang tid er der gået, siden vi sidste gang har ramt det 200 glidende gennemsnit. Og jeg ved ikke helt, om jeg... Jeg ved ikke, om I kan se de ting, der står herude. Det jeg kan se, det er, at i november er der rigtig mange gange, vi rammer det her glidende gennemsnit. Og hen omkring sommer og august er der også rigtig mange gange, vi rammer 200 glidende gennemsnit. Så har vi nogle få kæmpe bevægelser, og ellers så har vi bevægelser, der ligger på 3, 4, 5, 6% stigning derfra. Hvad kan vi så bruge det her til? Hvis vi prøver at kigge på grafen herover igen, så har vi så her et marked, der stiger godt nok. Så kommer vi herover, og så rammer vi det glidende gennemsnit. Og det jeg vil gøre, det er, at jeg vil bare have placeret en købsordre hernede. Og jeg vil lige placere den lidt over, fordi ligesom jeg er ikke interesseret i at se et marked, der går op mod mit target, og lige præcis ikke rammer mit target, hvor jeg sidder med en profit, og så går ned derfra, så er jeg heller ikke interesseret i at se et marked. Altså, det på de sidste 15 år har vi ramt 34 gange, så man skal ligesom være der, når det sker. Og jeg er ikke interesseret i at se et marked, der lige går ned og er ved at kysse det glidende gennemsnit, og så går op uden at jeg er med. Det ville være mega ærgerligt. Og jeg er ligesom forberedt på, at det ligesom her, at vi kan godt gå ned og ramme det. Så
skal se, jeg gør sådan her, så jeg rigtig kan se det. Det kan godt gå ned og ramme det her glidende gennemsnit. Og jeg skal ligesom være forberedt på, at vi kan gå, at vi kan gå et stykke nedenunder. Her der går vi så 250 point nedenunder. Så vi skal ligesom være, og det her det er på en dagsgraf. Det er ikke på en 5 minutters graf eller en 10 minutters graf. Det her det er på en dagsgraf. Så vi skal ligesom være klar på at gå ind i det her marked og sige, godt nok, nu giver jeg den lov til lige at bevæge sig, fordi jeg tænker, at der er bare absolut størst sandsynlighed for, at vi skal op. Det jeg så eventuelt kunne gøre, det er, vi har 4% har vi været nede på, 2%. En gang har der været en 2% stigning, før markedet gik ned igen. Det var i 2015. Der har været på det her tidspunkt, at der er en 2% stigning, der har vi ramt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er 8. gang, vi rammer det glidende gennemsnit og bouncer op på det. Det, der må være en forventning, det jeg har en forventning om, det er, at når nu vi har et marked, der bevæger sig over det glidende gennemsnit, vi er over 200 glidende gennemsnit, det vil sige, at det er et marked, der overordnet set er i en opadgående bevægelse. På et eller andet tidspunkt, så stopper den her opadgående bevægelse, og så sætter markedet sig af en eller anden årsag. Så når vi rammer 200 glidende gennemsnit for 8. gang, uden at have haft en reduktion, så vil jeg forvente, at vi ikke stiger rigtig meget. Så en gang 2%. Og så har vi et par gange her i 2019, hvor at vi har en stigning på 3%, og ellers er det 4%. Så jeg vil i hvert fald godt kunne sige, jamen 3-4% stigning, det tænker jeg i hvert fald, der kommer. Så nu kan jeg begynde at bruge det i min handel. Så kan jeg sige, vi har et marked på 10.000, og skal vi se, om ikke vi har derop. 10.000 og 4%, det er 400 point. Cirka 400 point. Så jeg vil godt kunne sætte mit target 400, måske 350 point oppe herfra, i hvert fald. Og sige, der tænker jeg i hvert fald, vi skal op. Så det vil give mig et target oppe på 150-500-550. Så herop i hvert fald, vil jeg kunne sætte mit target. Nu har jeg en plan for, hvornår jeg kommer ind i markedet, og jeg har en plan for, hvor jeg i hvert fald tænker, at markedet kan bevæge sig til. Jeg skal lige høre, om der er nogle spørgsmål. Nej, altså der har været et spørgsmål omkring dit stop-loss, om du tager det procentuelt, eller om du ligger det fast. Og det synes jeg jo egentlig, du har svaret på. Du ligger det jo efter nogle forskellige linjer, du ser i graferne og også på dit target, ikke sandt? Jo, det gør jeg. Og lige præcis denne her med det her sådan 200, altså jeg vil give den rigtig god plads. Altså, så vil jeg også gå ind og se på, når nu vi går nedenunder, hvor langt, nu har vi kun i det her set på, hvor stor en procentdel går vi over, før vi vender rundt. Så det jeg vil gøre videre, det er så at se på, jamen, hvor stor en procentdel, fordi som vi kan se her, så bouncer vi jo nedenunder. Så hvor stor en procentdel kan jeg forvente, at vi bouncer nedenunder, før vi bouncer op igen? Og så får jeg jo et rigtig godt svar til, jamen hvad skal jeg i hvert fald give det her marked? Og så kan vi på samme måde, som vi kan regne procenten ud her, også regne procenten ud og få et fast sted at lægge stop loss. Så det vil jeg gøre. Nå, men nu skal I se, hvorfor jeg begyndte på det her. Det er fordi, jeg vil finde de der grafer igen. Der. Nu skal I se. Nu sidder jeg jo så med denne her sådan opadgående brede channel, hvor at jeg ved, at markedet lynhurtigt vender rundt og så videre. Og den har jeg ligesom tegnet en streg på oversiden af, og på oversiden af og på undersiden af. Og så har jeg jo nu det her 200 simple moving average. Så prøver jeg lige at gå ind og kigge hernede. Det er 1. december, vi rammer det. Og siden vi røg nedenunder, hvor meget er der gået? Der har det ramt én gang. Og det var coronafaldet, der var vi nedenunder 200 glidende gennemsnit. Så
Det er en gang. Når nu vi heroppe i 2010, der havde vi nogle gange, hvor vi var nedenunder. Så der havde vi en episode, hvor vi var nedenunder glidende gennemsnit, brød ned. Så var vi over og ramte det en gang og bounced op, og så brød vi ned igen. Men derudover de sidste 10 år, så har vi altså en række gange, vi rammer det glidende gennemsnit, før vi begynder at bryde ned. Så derfor tænker jeg, at denne her handel, den er ret god. Og denne her, det her sted, hvor vi rammer det glidende gennemsnit, det ligger jo så nede i bunden af min denne her sådan set, channel, som jeg handler indeni. Derfor, da vi ramte det område hernede, så lukkede jeg mine short positioner og gik langt på det her. Det her, det er den måde, jeg går ind og arbejder med tingene sammen på og får signaler til, hvornår skal vi gå ind i markedet, hvad er retningen på markedet, hvilken vej skal jeg være. Og så begynder jeg at få svarene, og når jeg har nogle analyser og har nogle gode idéer til, hvorfor det er en god idé at gå ind her, så bliver det meget nemmere for mig at være inde i handlerne og håndtere handlerne og sige, altså jeg ved, vi har ramt det her 200 glidende gennemsnit, og lige nu er vi steget 4% der, hvor vi er i dag, og 4% det ligger i den lave ende, men det jeg så rent faktisk gjorde, det var at lukke noget af min handel her ved de 4% i går, fordi vi er oppe i toppen, vi er inde i denne her zone, hvor at, jeg ved, men det er ikke sikkert, at vi når hele vejen. Det kan være, at vi går endnu længere, men det er ikke sikkert, at vi når hele vejen derop. Op igennem det her, fordi det har været en stærk trend, der har jeg bygget min handel op. Og så er jeg så begyndt at lukke den ned heroppe fra i det her område. Fordi jeg har forskellige signaler, der underbygger hinanden til, hvordan jeg skal håndtere denne her handel. Er der nogen spørgsmål? Giver det mening? Ja, altså, der er nogen, der, det er også fordi, vi har mange forskellige niveauer her, men der er en, der spørger, hvad betyder det der 200 egentlig? Altså, det er jo noget, man indstiller, når du sætter din glidende gennemsnit op, og det er jo, at den ser 200 dage tilbage i det her tilfælde, ikke? Men det kan jo også være andre tidsintervaller, du kigger på. Ja, og det den jo gør, det er, at den siger, lukkekursen, gennemsnittet af lukkekursen de sidste 200 dage. Hvad er den? Det er det, et simple moving average. Det er sådan bevægende, altså en simpel bevægelse, gennemsnittet af x antal enheder. Og så kan man sætte det til 50, så får du den gennemsnitlige. Det vi har lige nu, det her, den hedder 34.226. Det er den gennemsnitlige lukkepris for den dag, vi står på nu og de foregående 200 dage. Og så kan man sige, hvorfor er 200 simple moving average lige super godt til det her? Ja, altså, det ved jeg ikke, men det er det. Det virker. Og det kan vi jo se. Det kan vi jo se på det her. Altså, der er bare rigtig god idé i at gå ind og lige holde øje med det. Så kan man jo altid selv undersøge, om det også virker, hvordan det virker på 50 glidende gennemsnit, eller 400, eller 10, eller hvad. Det jeg gør, det skal også være lidt en inspiration, fordi det er jo denne her måde, jeg ligesom får oparbejdet mine strategier på. Jeg får oparbejdet de gode handler, jeg har på. Det er at gå ind og undersøge markedet og stille spørgsmål og sige, jamen, hvorhenne kan jeg se nogle mønstre? Hvor kan jeg se nogle ting, der gentager sig selv igen og igen, som jeg så kan bruge? Fordi så giver det mig en idé om, okay, hvad er der størst sandsynlighed for, at markedet gør i denne her situation? Okay, der er jo mange, der spørger om sådan andre mønstre. Altså nu var vi inde på den her couple handle. Men hvad med selve candlestick-mønstret? Der er en, der spørger Nikolaj, om du bruger Doji Hammer. Så er der også en, der vil vide, om du kigger på femte bølge. Jeg går ud fra, at han snakker om Elliott Wave-signalerne og mønstrene. Er det noget, du bruger? Altså, jeg synes jo, at jeg gav svaret ret godt på den der Doji Hammer, da jeg sagde, lad være med at kigge på en enkelt candlestick, fordi den siger, at jeg ikke noget i sig selv. Det er sammenhængen mellem candlestick, der giver jer rigtig meget information. Så jeg har et, da vi er nået ned i bunden der, nu skal jeg finde det der, det er en dagsgraf. Og så skal jeg lige finde den der. Det var så 4 timers grafen.
Og der er et mønster, som jeg er rigtig glad for. Det er en wedge. Og det er en bundformation. Og det, jeg fokuserer på i det her, det er igen balancepunktet mellem køber og sælger. Og det her, det er det, jeg kalder en wedge bund. Vi har altså en nedadgående bevægelse. Vi begynder at se store tilbagetrækninger. Hvad fortæller det mig? Det fortæller mig, at der begynder at komme køber i markedet. Det, der er herovre, hvor jeg køber ved et glidende gennemsnit, det er en dagsgraf herovre. Det her, det er en 4-timers graf. Det er fuldstændig samme tidspunkt, det her foregår på. Så jeg har en wedge bund, som er et mønster, jeg elsker at handle. Og det har jeg sammen med, at vi er i bunden hernede af min sidelandsby, af min channel. Og samtidig med, at vi rammer det her 200 glidende gennemsnit. Det er tre ting, der fortæller mig, at der er en rigtig god købsmulighed her. Så jeg bruger mønstre. Jeg bruger ikke, altså I må simpelthen ikke hæfte jer for meget ved enkelte candlesticks, fordi det, altså, det vigtigste, I skal holde øje med, det er konteksten. Hvad er konteksten? Altså, så arbejde ud derfra. Og så, hvad er det, tingene giver jer i sammenhæng? Altså, hvad er det, der foregår i det område her? Forstå, hvad er det, der foregår i det her område? Hvad er det, der foregår nede i det område hernede? Hernede, vi har nogle lange haler. Der er jo ikke et mønster i de lange haler, der er hernede. Men der er bare en historie, der bliver bygget op af kontekst. Og at vi er inde i en channel. Og vi har nogle sælgere, der prøver at presse markedet ned. Og køberne prøver at få så markedet presset op igen herfra. Det er en super vigtig historie. Og det er ikke sikkert, man får den med. Altså rent faktisk, så har vi jo lige præcis herinde. Det der, det ville være en hammer eller shooting star eller et eller andet i den retning, hedder den der sådan ene candlestick. Men det giver jo bare ikke noget overhovedet. Så det gør jeg ikke. Okay, der er jo rigtig mange spørgsmål, der kommer ind nu, og vi er jo ved at ramme timen. Der er nogen, der gerne vil have forklaret en wedge, og der er nogen, der gerne vil have spørget til, om du bruger 50 dages glidende gennemsnit på SP 500 osv. osv. Det kan du selvfølgelig godt svare på, men jeg ved ikke, giver du stadig undervisningen, Anna, eller hvordan er det egentlig med det? Ja, men det gør jeg. Det gør jeg. Jeg har ikke nogen planlagte kurser, men altså, jeg holder jo kurser, hvor jeg underviser i de her ting, og i alle de ting, jeg bruger, og altså, som man jo nok også kan forstå, og som de elever, der er hos mig, også synes, når de har været igennem sådan en kursus, så er der bare, altså, tingene er, at der er mange lag i det her, og jeg prøver at undervise i så meget af det som overhovedet muligt, og ligesom lære folk at gå ind og bruge de her ting sammen, fordi det er i virkeligheden lidt det, der er kunsten i det. Så det gør jeg. Jeg har ikke planlagt nogen kurser lige nu, men man kan holde øje på min hjemmeside og på min Facebook. Så altså tilmeld sig nyhedsbrev eller gå ind på AgroTrades Facebook, fordi der kommer alle opdateringer på, hvornår jeg holder noget. Men vi har corona og sådan noget, så lige nu har jeg ikke planlagt noget. Men der kommer helt sikkert ting i løbet af foråret. Okay, og så kan man jo faktisk også kopiere. Nu tager jeg lige skærmen fra dig et øjeblik. Ja. Fordi man kan jo gå ind her på daytrader.dk, og så kan man skrive copy Nana, eller man kan faktisk bare skrive Nana, tror jeg. Og så får man en, ja, så hopper den derover, så får man faktisk en guide til, hvordan man kan kopiere dine handler automatisk, hvis man ved det, og hvis man ikke kan overskue alle de her wedges og glidende gennemsnit, og du ved, måske er for travlt at sidde foran skærmen hele tiden. Så kan det jo også være en mulighed, simpelthen bare automatisk at kopiere Nannas handler. Nu sender jeg lige skærmen over til dig igen, Nanna, fordi jeg kunne godt tænke mig at høre, du har selvfølgelig sagt lidt om det, fordi du har kigget på en aktuel graf, men hvordan ser du egentlig på markedet lige nu? Altså, du nævnte selv noget med måske stigende renter og sådan noget. Er du ved at blive lidt nervøs, ja, eller ser du egentlig bare et marked i fuld firspring stadigvæk? Ja, men jeg vil lige åbne en ny graf så. Jeg synes, det er et svært spørgsmål lige nu. Det synes jeg, det er. New chart. Jeg tror, vi tager S&P 500. Og så laver vi en ugraf. Og så kigger vi på
6.000 dage. Sådan. Oh, jeg ved altså ikke helt, hvorfor den viser det der. Sådan. Det her, det er en ugegraf af S&P 500. Og så har vi en ugegraf af Dow. Yes. Så vi har jo haft, vi har haft rigtig meget af de amerikanske, de her indeks, vi har haft rigtig meget stimulus af økonomien. I USA blev der vedtaget en pakke her i sidste uge eller forrige uge eller et eller andet, hvor at, der bliver investeret rigtig meget i infrastruktur. S&P 500 er meget påvirket af det. Så så derfor så ser vi denne her fortsatte stigning. Og det her marked, det går jo op. Så der er ikke man skal jo ikke stille sig foran toget, når toget kører. Det er så steget over 100% siden på halvandet år. Så det er jo også en chat, må man sige. Hvis vi kigger på Dow, så er vi... Så har vi i langt højere grad, det er også det, jeg viste jer, den der brede channel, vi bevæger os ind i langt højere grad en afmatning af denne her stigning. Og det vi mange gange, vi ligger i toppen af nogle konjunkturer, og der er lav arbejdsløshed, og inflationen er høj, og der er alle de tegn, der skal være. Og det, der så er at sige til det, det er, at sådan en bevægelse, nu har jeg altså ikke lige en, der kan, sådan en bevægelse, hvor markedet så begynder at bevæge sig mod lavere konjunktur, det er noget, der tager tid. Det er ikke noget, der sker over en uge, så hvis nu vi kommer herover, hvad er det, 17. februar, det kan vi slet ikke se, hvornår det er. Det er så 23, der ligger herover. Så. Det vi ser, når vi er i toppen af højkonjunkturer, det er markeder, hvor at volatiliteten den stiger, og det vil sige, at vi får nogle større bevægelser op, ned, op, ned, op, ned. Vi kan sagtens fortsætte et stykke op nu, før vi skal begynde at gå ned. Men det, der sker i toppen af en højkonjunktur, det er, at mange store positioner begynder at skifte hænder, og det giver denne her volatilitet. Det er slet ikke usandsynligt, at det er det, der kommer til at ske. Det kan også være, at altså, fordi vi er steget så meget, så kan det godt være, at vi kommer til at se, det tænker jeg er relativt sandsynligt, noget mere sidelæns bevægelse her i et stykke tid. Det kan være, at vi tager et yderligere skub op, men det kan også være, at vi får noget sidelæns bevægelse, før markedet så begynder at runde af og gå ned. Så skal vi se, om vi kan... Der er sådan en periode, som den herovre, over i 14-15 stykker, hvor vi også har haft en stor stigning, og så har vi det her marked, som runder, og det er altså en bevægelse, der går fra 2014 og over til 2016, før vi så begynder at gå videre derop fra. Det er helt normalt, og slet ikke usædvanligt. Det vi har heroppe, det er den bevægelse, der var, da der var en rentestigning i 2018, og markedet kan ikke lide rentestigninger, fordi rentestigninger betyder, at det kommer til at blive dyrere at låne penge, og det kommer til at påvirke virksomhedernes dels muligheder for at låne penge, men også deres indtjening. Så hvis vi får en voldsom rentestigning, så kan vi godt se sådan et skulp her, men når vi kigger på det, så ender det jo med at være en sidelæns bevægelse, der kører fra 18 og hele vejen frem til 19, hvor vi så går op, og så kommer corona. Så det er noget, der godt kan tage nogle år. Og det vil være min forventning, at det er sådan noget, som det, vi står overfor. Vi er jo nødt til at kigge på markedet og se, okay, hvornår holder det så op med at stige?
denne her linje, den er bare lige op. Altså, den går bare op. Der er ikke noget. Det der marked går altså ikke ned endnu. Så det er svært at spå om, der synes jeg. Men det er sådan, jeg ser på det, og det er det, jeg tænker om det. Det var et godt svar, Nanna. Og nu kan jeg se, at vi er gået lidt over tid, så hvis man vil følge dig mere, så kan man jo kontakte dig, eller man kan kopiere dig på dagsvitter.dk/Nanna. Og kan man egentlig følge dig på Telegram, eller jeg spørger? Nej, ikke på Telegram. Okay. Fint, men så er det jo en god gammel mail, måske, eller telefon. Ja, eller så, Facebook. Altså, der er Facebook-siden. Det er næsten okay. Den bedste. Okay. Eller nyhedsbrev. Helt perfekt, Nanna. Jeg vil sige tusind tak for en rigtig fed gennemgang. Jeg synes, det her med det glidende gennemsnit og de her udregninger, du har lavet her, var super interessant, også for mig. Så det har jeg i hvert fald fået med, og jeg kan se, at folk generelt også er rigtig glade for dit indlæg. Tak for et godt webinar, og tak for et rigtig godt webinar, og tak. Og ja, der er mange, der takker, så jeg vil også takke. Og så vil jeg ønske dig fortsat god dag og god jul, hvis vi ikke ses inden der. Så håber jeg, at du har lyst til at komme igen en anden gang her på Vestet eller Dagbladet.dk. Tak skal du have.